Krudtværksmuseet, der ligger her i Frederiksværk, er en enestående kulturattraktion. Det er jo en enestående chance for at se, hvordan en rigtig gammel krudtværk fungerer. Udover det, der ligger her i Frederiksværk, så findes der faktisk kun et levende krudtværk i Amerika. Det er historien om, hvordan man producerede krudt fra midten af 1700-tallet og faktisk frem til slutningen af 1900-tallet. Og derfor er husene her omkring krudtmølleområdet med til at fortælle den historie om, hvordan man gik fra den ene proces over i den anden. Og ret mange af tingene er velbevaret. De fungerer stadigvæk og kunne for så vidt, hvis vi havde de rigtige materialer, også den dag producere krudt.